Okay. Jeg vil gerne forklare sætningen for a og b i en eksponentiel udvikling. Først finder jeg to punkter på vores graf, som hedder henholdsvis q og w. Også kaldet x1, y1 og x2, y2. Derefter laver vi to forskellige forskrifter for hver af punkterne, som kommer til at lyde y2 lige med b gange a i x2'ene, og y1 lige med b gange a i x1'ene. Derefter dividerer vi de to forskrifter med hinanden, så det kommer til at lyde y2 over y1 er lige med b gange a i x1'ene, eller x2'ene, over b gange a i x1'ene. Derefter så går b ud med hinanden, og vi kan her bruge vores potensregneregel, fordi vi har den samme grundtal, og derfor kommer det til at lyde y2 over y1 er lige med a i x2 minus x1'ene. Det er fordi vores potensregneregel lyder, at hvis vi har a i ente over a i ente, er det samme som a i n minus ente. Derefter så tager vi den x2 minus x1 rod på begge sider af ligemodstegnet. Og det fjerner så, og det går ud med hinanden på den anden side af ligemodstegnet. Så vores formel kommer til at lyde x2 minus x1 rod af y2 divideret med y1 er lige med a. Derefter skal vi lave formlen for b, og der bruger vi en funktion brugt tidligere. y1 lige med b gange a i x1'ene. Og derefter isolerer vi bare b, og siger b er lige med y1 over a i x1'ene. Og dermed har vi bevist både a og b. Jeg skal lave et eksempel for a og b i en eksponentiel ligning. Vi har de punkterne 2,5 og 3,10. Det er henholdsvis vores x1, vores y1, vores x2 og vores y2. Derefter putter vi dem ind i formlen for a, der hedder a er lige med den x2 minus x1 rod af y2 over y1. Derefter putter vi værdierne ind, som så kommer til at hedde 3 minus 2 med rod af 10 over 5. Og det giver os så svaret, der hedder a er lige med 2. Derefter putter vi dem så ind i vores b-formel, som hedder b er lige med y1 over a i x1'ene. Og vi putter vores værdier ind, så den hedder 5 over 2 i 2'ene. Og det giver os så et svar, der hedder b er lige med 1,25. Derefter laver vi så en forskrift, der hedder f af x lige med vores b, som er 1,25, gange vores a, som er 2 i x'ene.